kommer der lige en blodfest i dem. Som nogen vil kalde det. Så kom der sgu lige en blodtørst. Lad være! Jeg når altid lige at få et dobbeltkill. Det er derfor, det også var Ronin-kammer, jeg fik som det første, fordi at... Ja, det er så nemt at få dobbeltkill. Men når det så går ind på lige sådan en streak, den har jeg også haft så nemt ved. Så jeg har fået alt det her på en dag, så... Ja. Sveder faktisk rimelig meget, fordi det afhænger virkelig bare af. Jeg vil bare have det gjort. Skynd mig så hurtigt som muligt, så I kan få en lidt længere livegang. Kan I ikke bare fuck af? Kan jeg ikke spille med sådan nogle rigtig noobs, sådan nogle, der bare virkelig knap nok kan finde ud af at trykke på en skydeknap? Skydetast, eller knap, eller bottom, eller hvad I vil kalde det. Oh my Jesus Christ. Så står jeg der og camper, så ser jeg, at han kommer bag mig. Så får jeg så ham der med 5-7, fordi jeg hører, at han er bag mig. Så får han kraftet med mig. Ham der, som jeg sad og campede ved. Tak. Nu tror jeg, vi er på en 3-streak. Burde vi næsten være. Ja, den er vist rimelig sikkert hjemme lige nu. Det er ikke mig, du skal tage. Okay? Not me. But I am not afraid. Okay, I må undskylde, jeg camper nu. Vi er en for det. En for det. Come on. Yes, man! Hørte me, baby? Så læser vi lige deroppe, op der hvor der stod counter UAV. Så læser vi lige gold camo, yes. Diamond camo, yeah. Vi ses ind i næste game, hvor vi lige prøver det af med på en tag 45, tror jeg, hvis vi tager. Så vi ses. Hej. Hej alle sammen og velkommen in-game. Nu kan vi se Diamond Camo. Fuck, hvor lækkert. Hold kæft, hvor er det lækkert, mand. Ej, så kommer vi ind med lidt host lag. Indtryk. Det ser fucking lækkert ud på de her tag. Jeg har ikke prøvet det på nogen andre endnu, så det bliver spændende. Men jeg tror ikke, vi tager, hvor vi prøver alle. Ja, vi tager bare lige, hvor vi lige prøver det her Diamond Camo bare på en pistol. Og nu når tag 45 så er min yndlingspistol, så skulle jeg lige prøve den. Ja, jeg har taget dual, fordi så kunne man se det sådan lidt mere. Så lægger man sådan lidt mere mærke til det, for så er det dobbelt. Men jeg foretrækker bedst at bruge tag 45 med one wheel, hvor du så putter long barrel og fast mag eller extended clip. Jeg vil tage fast mag, men det er jo smagssag. Det er der jo nogen, der går rimelig godt meget op i. Så ja. Lad os prøve dem. Nu har jeg endelig fået det, og det er jeg virkelig glad for. Jeg har gået efter det så lang tid. Og jeg mangler 5 assault rifles i guld. Og så får jeg faktisk også diamond til assault rifles. Så ja. Jeg er godt i gang med at få diamond til mine våben. Jeg har jo allerede diamond til snipers og SMG's. Nu er det jo så kommet en til på, som hedder pistols også. Så nu mangler vi lige assault rifles og specials. Det var mit tag, så du kan ikke sige noget. Helle for. Det er det, jeg må sige. At du skal sgu da ikke skyde på mig. Undskyld, jeg tager den her, men jeg skal have lidt long range også. Jeg har den her, som ikke lige er verdens bedste til long range. Men den kan faktisk godt på long range. Og efter jeg snakker så hurtigt, den der live kom nu, jeg er så hæs, man. Man kan nærmest sige, det her det er en slags fødselsdagsgave, for jeg havde fødselsdag i går. Any other way, I won't stop the music. Ej, jeg tør næsten ikke. Jo, når jeg er healet. I can't do this, okay? Jeg garanterer, at det her det bliver overhovedet ikke det bedste live-kom-ting. Wow, hvad skete der lige for mine fingre der? Triggerfinger der. Oh yes. Ej, jeg har ikke rigtig triggerfinger. Men det bliver ikke den bedste, fordi jeg er så overglad for det. Det ser så fedt ud. Let's go.
Så golden. Kæft, det er fedt. Det er irriterende, det ikke er sådan mere åben map, hvor der er sådan, der skinner lys noget, for så kunne man rigtig bare se, hvordan de her guldplekter ting, diamond plekter, skinne knapper ting, lyser rundt ude i det fri. Nu bliver jeg også kaldt pistol noob, så. Jeg skulle få campen der. Let's lige get the viset. Get the viset. Der kommer et par peoples her. Ej, nu var det jo så ikke assault rifle, hvis vi skulle spille med. Som jeg har. Ja, så. Den der, den må jeg kun lige bruge til long range, men ja. Lad os se, om vi lige kunne få en merciless i den her med guns her. Vi har kun fået et kill, mener jeg nok, med den her, så ej, det går sgu nok lidt. I kan nok godt leve med det. Leve med det. Nej, sådan siger man ikke. det kan I nok godt klare. Det er bare lige et par kills, jo. Eller et kill, eller... Jeg kan ikke huske, hvor mange det var. Jeg ved bare, der var ikke mange. I wanna play... Ah! Hate teammates, mand. Jeg troede lige, vi kunne... få sådan en... hvad kaldes den? Merciless. Som jeg vil kalde den. Merciless. Where you doing at threesome? Jeg skulle klø mig. Det kløede på mine hals. Nej, jeg har 9 skud den ene. Det kunne I bare have sagt. The same. Nå. Ja, men det var nu den live ting snart slut, så tak fordi I gad så med. Det kan man også sige. Men ja, husk at like, fordi jeg fik diamond til mine pistoler. Jeg har virkelig mine ved. Jeg er så glad for det her camo. Så vil jeg gerne sige 1000 mange gange tak for al den støtte, jeg får. Ja. I alle jer dudes og alle dem, der støtter mig op. I er fantastiske. I fortjener fandme også det her camo ting. Og hvis I må meget gerne skrive, hvis I også har pistol, og hvad I synes om det her diamond camo. Og vi skal være helt ærlige, når vi lige kommer ind på det her med camo. Så i Black Ops 2 synes jeg, det er rigtig smart, det der med, at du skal opnå noget. Altså, du skal virkelig gøre noget for, at du får diamond camo. Du skal virkelig bare gå efter det, hvis du vil have camo til dit våben. Hvis du tænker på Black Ops for eksempel, så skulle du Prestige 13, eller var det 11, det kan jeg ikke huske. Før du får bare guld. Ikke? Og i Modern Warfare 3, der skulle du bare komme i level 31, mener jeg, med dit våben, og så fik du det. Og i Black Ops 2, der skal du klare alle de her challenges. Der er nogle forskellige på hvert våben. Assault rifle, så er det noget med long shot. Og det er det samme med sniper, og med SMG's og pistols, så er det revenge medals. Så det er sådan lidt forskelligt, og så som det er ved nærmest alle, det er double kills jo. Det er der ved nærmest alle. Det er der i hver challenge nærmest. Så ja. Nu skulle jeg tage nogle våben op, men kan jo only bare lige løbe rundt med sådan noget her kun. Nu kan jeg virkelig bare spille pro snipers class med diamond pistols og diamond sniper. Snipersne, dem har jeg jo haft diamond i lang tid. Altså jeg fik diamond til min hvad nu den hedder, SMG's, dem fik jeg i Prestige 3, og jeg gik i Prestige hver gang jeg lige kunne. Ikke? Så det var også rimelig godt gået. Og vi får last kill GG.
Ja, og så fik jeg til Snipers, der fik jeg Prestige 5, tror jeg nok det var. Ja, og så har jeg så fået det her Prestige Master, som har taget rigtig lang tid. Så er jeg gået efter Assault Rifle, så bare spille med det. Så ja, tusind mange gange tak, fordi I gad så med. Og husk at leave et like, hvis I kunne lide videoen. Og bare det der med, at jeg fik Diamond Camo. Vi ses. Hej hej.